Vores skole er en specialskole for de unge, der bor her, og så er det også en specialskole for de elever, der går i vores dagbehandling, altså kommer om morgenen og tager hjem igen om eftermiddagen. Det vi kan, som er anderledes for folkeskolen, det er, at vi kan tage hensyn til den enkelte unges behov i skoleregi. Altså vi kan planlægge skema og timer, lektioner, fag ud fra, hvad det er, den unge kan deltage i, så de får en succesoplevelse med rent faktisk at gå i skole.